Hvilken synes du, vi skal have? Det er ikke. Hvilken synes du? Lad os kigge. Okay. Den her ser meget cute ud. Ja. Eller den der. Ej, man kan også blive peste her. Er den her, vi lægger for? Ikke rigtigt. Nej. Vi har heller ikke brug for en kanin, vel? Og heller ikke en minihest. Nej, overhovedet ikke den. Nej. Og hvorfor? Nej. Ej, prøv at se den. Ej, det er lige præcis, hvad vi leder efter. Hej. Hvad meget koster den, tror du? Okay, den koster 10.000. Har vi råd til det? Ja, fordi vi har sparet op til den. Vi har jo sparet op til en hund, så... Okay. Holder du den? Ja. Det er den her, vi gerne vil have. Ja. Så lægger du den bare lige her. Bip. Du må tage den igen. Det bliver 10.000. Og så skal den bare lige der. Bip. Korrekt. Så må jeg gå glad hjem. Ha' en god dag. Okay. Så det her det er boksen. Skal vi lige købe et legetøj til den her laden her nu? Ja. Skal vi ikke tage den her gratis pind, og så måske den, og så et jellycat? Skal vi tage det? Ja, så kan den lege med den her. Ja, så lægger vi bare lige alle tingene ind. Så skal den bare op. Så er det fint. Så skal vi bare gå. Der så, skal vi se, der er dens lille base. Så. Ja, præcis. Hej. Hej. Det er så sjovt. Hej. Nej. Hvad synes du, den skal hedde? Hvad med grå? Det var en god idé. Det synes jeg også. Vi er også lidt grå i den. Ja. Prøv at se den lille tæve. Ja. Så vil der en tricks, men først skal vi lige ud med det her. Nu skal du prøve det her. Vil du have det her på? Sådan en lille dingerling, så vi ved, hvor du er henne. Eller det her, som du har. Hvad synes du? Okay. Så. Hvor er åbningen? Det er så set pænt. Den skal vi sætte på den her, sådan så at... Skal vi bare have snarlig. Ready to go. Lad os hænge klikkeren. Det kan måske hjælpe lidt. Ja. Kom, nu skal vi ud og lave tricks. Hvor er du dygtig. Middle. Prøv at lave middle. Nej, jeg er dårlig for dig. Ja, okay. Prøv igen. Dygtig. Jeg vil endelig finde dig her. Og hvor er du? Grå. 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 Er det dig? Grå. Grå, var det der? Det er bare en fremmed kat. Det var ikke grå.
hvert fald ikke grå. Og dig. Hej. Nu skal du altså i snoren. Kom. Men du er altså sådan en lille sød kat, ja du er. Men jeg ved ikke, hvem du er. Du skal gøre sådan rundt og rundt. Kom. Dygtig. Kom, Grå. Men Grå, du må altså aldrig stikke af igen. Og så skal vi ind igen. Du skal vælge dine ting, hvad du vil have på. Så, kom. Okay. Så fjerner vi lige dem. Okay, et rigtigt sæt. Så skal vi bare lige have tingene på. Så nu er det pakket op. Ja, og så er name tagget der. Grå, nu skal vi se. Godmorgen. Godmorgen. Lad os hente Grå. Hej Grå. Ja, Grå, hvor er du? Han ligger der. Han ligger der. Jeg tror Grå er løbet hjemmefra igen. Det er der for en kat. Oh my god, I'm dead. Oh my god. Grå. Men der er den her gode couch. Jeg tror, der er rigtig gode ting her i. Hvem ejer hovedet her? Grå. Nå, lad os bare hoppe lidt på trampolinen. Grå, hvor er du? Hørte du ikke det? Jo. Det lyder mærkeligt. Det kan være, han er om bag den der. Lad os tjekke. Han er her ikke. Okay. Hvorfor er Grå her ikke? Vi har levet i 4 timer nu. Og Grå er stadig ikke her. Men vi må da hellere lave et picture af Grå er væk. Hvad er 13 minutter? Det er bare at snutte. What the hell? Hvorfor kan jeg ikke komme længere? Det er så sjovt at løbe rundt i verden helt alene. Prøv at se den der kat. Lad os jagte den. Fuck. Han får øje på mig. Lad os gå tilbage til mig og hænge hendes bok. Jeg kan ikke komme ind under. Det var du. Hvad har du lavet? Vi har ledet efter dig overalt, og der har ingen, der har fundet dig. Og det er derfor, de ikke har taget et telefonnummer. Så jeg håber, I kunne lide videoen. Konnichiwa! Og den er lavet af os. Ja, mig og Marie og mig. Så ja, bye bye!